Det må på baggrund af de vægtige beviser, jeg netop har gennemgået, stå helt fast, at tiltalte har realiseret gerningsindholdet i straffelovens bestemmelse om grov vold og legemsbeskadigelse. Dels ved den 2. september 2005 at have slået forurettet i tindingen med en flaske, dels ved i umiddelbar tilknytning hertil at have knust flasken og brugt denne som redskab til at skamfere forurettets ansigt. Som følge af det klare forsæt til legemsbeskadigelse... Vil anklager lige komme herop? Du taler utrolig godt dansk. Nå, jamen, jeg er jo også født og opvokset her, så... Jo, men alligevel. Det er flot. Men i forhold til, at du er... Du fortsætter bare. Det er godt. Knæk og bræk. Det er sådan en gammel dansk talemåde. You can do it. Prøv at sige rød grød med fløde. Rød grød med fløde. Det var sandt. Vi har aldrig oplevet før. Du skal vide, at du i hvert fald er meget velkommen her. For hun er en af vore egne. Ja, hun er en af vore egne. Ja, hun er en af vore egne. En rigtig hængerøv. Vi danskere kan godt lide at feste, men alt det finder du ud af hen ad vejen. Du fortsætter bare, hvor du slapper. Det er rigtig godt. Du kører bare. Okay.